Jeg vil lige her vise jer, hvordan I går ind og redigerer en af de folder, I har lavet, eller lægger nye spørgsmål ind. Det I gør, det er, når I går på Quizletten og går på forsiden, så kommer den til at ligge hernede, den I har lavet. Den går I så ind og trykker på. Og så går I op i det, der hedder Create heroppe igen. Når I så trykker på den, så kommer den så frem med dem, I har lavet her. Og går I ned i bunden her, så kan I add flere kort til. Ja, når jeg lige går tilbage her på denne her, så som I kan se, så kommer den op med de her flashcard her. Og der kommer spørgsmålene så her. Så det I simpelthen gør, det er, I siger, hvad hedder de 3 grundfarver? Trykker inde på selve kortet. Gul, rød og blå. Hvis I skal videre til næste spørgsmål, trykker I hernede. Hvad hedder de 3 blandingsfarver? Går op og trykker på kortet igen. Orange, violet og grøn. Og sådan fortsætter I. Derudover, så kan man faktisk bruge det her til nogle andre forskellige spil, som I har herovre. Så jeg tager det, der hedder match. Start game. Hvad hedder de 3 blandingsfarver? Så skal jeg ind og finde de 3 blandingsfarver, de er her. Så tager jeg den her og hiver over på her. Yes, det er rigtigt. Hvad hedder de kolde farver? Hvor har vi den? Violet, grøn og blå. Den er der. Hvad er komplementære farver? Det er de farver, der ophæver eller neutraliserer hinanden. Og ellers så kan man fortsætte med at blive ved, og så kan man så se, hvor hurtigt kan man gøre det. Det er en anden måde, hvor man kan lege med de her forskellige ting. Men igen, vil man ind og ændre på dem, så går man ind på Create, og så kan man gå ind og ændre på tingene her. Har I spørgsmål? Så ringer I selvfølgelig til mig, og så prøver jeg at navigere jer igennem. Men håber den her video kunne hjælpe jer lidt. Hej hej.